Ishøj har mistet en hel klasse danske børn på kun 3 måneder, skrev Sydkysten lørdag den 17. september. Men hvor er børnene konkret forsvundet fra? Ja, det er jo flere af skolerne, de danske børn er forsvundet fra. Det, det drejer sig om, er jo, at vi i alt har mistet det, der svarer til en børnehaveklasse. Og det har vi, fordi nogle forældre har taget deres dansktalende børn ud. Det er jo danske børn, de 24 og de 25. Man har taget børnene ud, fordi man synes, at der var for mange, der ikke kunne tale dansk. Og det er jo sådan set forståeligt nok, at forældre er lidt bekymrede over, om nu også deres børn kommer til at gå ind i en helt almindelig dansk skole. Men og nu siger du, at skolen skal være helt klart på danske præmisser. Og det skal bøjes i næren. Hvordan vil I få det budskab ud? Nu er det det, der står i den artikel. Det, der er rigtigt at sige i virkeligheden, det er, at skolen skal være en ægte dansk folkeskole, men den skal være på alle børns præmisser. På den måde forstå, at vi har det, vi kalder skolen for alle. Og derfor er det det, vi snakker om, det er en dansk folkeskole for alle de elever, der er der. Men den skal selvfølgelig, når man ser, hvad der foregår, så skal det være tydeligt at se, at det er en dansk skole. Det er det også på vores skole, det skal være tydeligt at se, at det, man underviser i, det er det, man underviser i danske skole. Det er sådan, det skal forstås. Det skal ikke forstås sådan, at der er nogle elever, der ikke er plads til i den skole. Overhovedet ikke. Der er plads til alle elever. Men vi ønsker selvfølgelig, at eleverne så hurtigt som muligt lærer at tale dansk. Og selvfølgelig er det sådan, at alt det, der foregår i klasserne, er på dansk. Det er det, der skal bøjes i næven. Der kunne være nogen, der kunne tro, at på grund af, at der er en stor gruppe, der ikke taler godt dansk, når de starter i skolen, så vil man forestille sig, at noget af undervisningen ikke foregår på dansk, men selvfølgelig foregår undervisningen på dansk. Men er det ikke en rimelig menneskelig reaktion, hvis man har børn gående i en klasse, og den måske ikke ser ud til at fungere, at man så tager dem ud og flytter dem? Jo, jeg tror, det er en rimelig menneskelig reaktion, at man vil tænke, som det faktisk er sket på Strandgårdsskolen. Det tror jeg nok, man kan sige. Måske er det lidt overilet reaktion, fordi jeg tror nok, man kunne have gjort forskellige ting, og også stadigvæk kan gøre det, ligesom for at afhjælpe det problem. Fordi jeg synes, det er et stort problem, og det betyder også, at der skal lidt mere fokus på, hvad det vil sige at være en dansk folkeskole. Hvad vil I rent faktisk gøre ved problemet? Vi vil gøre det. For det første at understrege, at det selvfølgelig er tale om, at det er en dansk folkeskole, der er tale om. Og det har noget med den kultur i skolen at gøre, at der rent faktisk skal være. Og selvom der er mange fremmedsprogede, så skal der nok understreges gang på gang, at det er altså det danske, det gælder. Og så kan vi gøre en meget konkret ting også, at vi kan sørge for at igangsætte egentlig tilrettelagt dansk undervisning for de fremmedsprogede børn allerede fra børnehaveklassen. Det har vi aldrig prøvet før, fordi vi ikke har syntes, det var nødvendigt. Men jeg tror nok, at det bliver så fra næste år i givet fald, at der skal laves nogle særligt tilrettelagte dansk forløb, og der må man så sætte ind for børnehaveklassen, for det viser sig jo, at det er alt for få af de fremmedsprogede, der kan dansk, når de starter i børnehaveklassen. Altså, de er ikke motiveret nok i hjemmene til bare at kunne det, vi kalder basisdansk. Der skal man sætte ind. Men kunne man have en mistanke om, at der simpelthen er grupper af fremmedsprogede, som vi egentlig ikke ønsker overhovedet at blive integreret? Man kan måske godt have mistanke, men jeg tror ikke, den er særlig udbredt. Altså, vi må ligesom bygge på det store flertal også af fremmedsproget, der siger, at de vil meget gerne lære dansk, og kan vi lære nogle forløb for dem, nogle dansk forløb, så vil de selvfølgelig også sørge for, at deres børn kommer til dem. Det eneste, de har sagt til os, det er, at de ikke vil af med deres modersmålsundervisning. Og der er kommunens svar tilbage jo, at vi afskaffer heller ikke modersmålsundervisningen. Vi kører den ned på et minimum, det har vi jo gjort i mange år. Altså, man skal have dem i tale, der er meningsdannende inden for de forskellige grupper, så man kan komme ind i en dialog med dem om vigtigheden af, at man sørger for, at ens børn lærer dansk så hurtigt som muligt. Det er klart bekymrende, når en meget stor gruppe såkaldt fremmedsprogede børn møder op i børnehaveklassen og ikke kan noget dansk. Man skal sætte ind noget tidligere. Vi skal selvfølgelig have talt med familierne om, at det er vigtigt, at man går ind i sådan en dansk-sproglig påvirkning. Det ville være dejligt, hvis forældrene kunne se ideen i at sende deres børn i børnehave. Så var der dog en chance for at få lært noget dansk. Er der økonomi forbundet med det her? Ja, der er faktisk temmelig meget økonomi. Vi kan jo se, at vi i vores skolevæsen bruger omkring 8,5 millioner kroner på ekstra foranstaltninger til de, der ikke
taler dansk, når de kommer i skolen. Så selvfølgelig er der meget økonomi i det, det er det helt sikkert. Og der er også meget snak om, at man skal bruge økonomien anderledes. Altså, vi er jo alle sammen enige om, at det gælder om at få lært dansk så tidligt som muligt. Så det er da muligt, at nogle af ressourcerne skal flyttes fra, lad os sige, 2., 3., 4. klasse trin ned til, måske helt ned på børnehaveniveau. Men det er jo noget, der bliver talt om, og som ikke er noget, man kan ikke sådan let give nogen svar. Der er jo andre kommuner, der prøver at lave forsøg med det, men det er ikke sådan let at sige, hvis man bare gør sådan, så er hele problemet løst. Der er nok ikke nogen lette løsninger.